Hej, det er Alex. Velkommen tilbage til Fullcraft. Jeg har lavet et lille hus her, hvor jeg vi er her oppe på bakken ovenover mit min base. Se, min base, den er lige dernede bag ved mig. I kan se dernede. Og jeg tænkte, jeg vil have en et sted her, hvor jeg kan opbevare min TNT, fordi jeg er lidt bange for at have det liggende nede i mit opbevaringslokale der. Så jeg har bygget det her lille hus. Det er ikke noget specielt, men jeg tænkte bare, det kunne måske være hyggeligt nok at have et lille hus, hvor jeg kunne have de her. Mit hus. Nå. Det var ikke så godt med det hus, så jeg kan lige vise jer, hvor det var henne før. Det var heroppe, jeg havde bygget det der lille hus. Jeg tog en backup af verden, før jeg gjorde det, og ja, det var bare en lille, lidt spas, lidt start. Bare for at lave en lidt anderledes start. Hvad er det, der brænder derinde? Hvorfor brænder det der? Det forstår jeg ikke. Nå, ligegyldigt. Ja, det var bare lige bare for skæg. Så jeg har arbejdet, jeg streamede siden sidst, har jeg streamet og arbejdet lidt mere på det der, vi startede på sidste gang. Jeg har også taget min hønsefarm ned her, fordi at herude, der har jeg fjernet alle mine får nu. Det gjorde jeg faktisk før, at jeg lavede farmen færdig, hvilket var dumt af mig, så måtte jeg ud i verden og hente en masse får. Men nu har jeg så hønsene heroppe, og så har vi fårene herinde, fordi så slap jeg for at skulle høre på hønsene herinde. Der er ikke noget i den der lige nu. Vi kan egentlig så godt bare fjerne den. Kom her. Kom her, lille kisteven, ind med dig. Sådan. Og så her nedenunder har vi nu. Jeg har også sat et par stykker mere af dem her op, så vi får noget mere træ, fordi jeg tror på et tidspunkt, vi får brug for mere træ. Hvordan har I det? I har det fint. Står de alle sammen her? De står alle sammen herinde hver gang. Jeg ved ikke hvorfor. Nå. Hygge jer. Herinde har jeg lavet. Sikke en fin hat, du har. Jeg har fået lavet det her mere eller mindre færdigt. Vi har de her fire, vi fik lavet sidste gang. Jeg har flyttet lidt rundt på farverne, for at få en lille smule sammenhæng imellem farverne. Så heroppe har vi de røde, og de pink, og det magenta, tror jeg nok, det der det er. Men herover har jeg fået sat det hele sammen, så vi har alle de her forskellige farver nu. Vi har alle 16 farver, og vi har dyes nederst. Og så wool øverst. Jeg ved ikke, om vi får brug for det. På et eller andet tidspunkt får vi nok brug for noget af det her dye. Og så er det bare rart at have. Og så har jeg så puttet en void upgrade i hver af dem her. En void upgrade, det er bare obsidian. Så jeg har været ude af mine masse obsidian. Så vi har de fire her. Og så har jeg så hernede. Har jeg fire mere her. Hvor jeg har lavet nøjagtigt det samme. Der er fem blokke her. 1, 2, 3, 4, 5. Imellem hver af dem. Og så de her rør her, de her item conduits, de kører bare alting op til den her øverste vacuum chest, og så ryger det så over i, over i systemet. Så her har jeg nogle blå, lyseblå, mørkeblå, cyan og brun af en eller anden grund. Og hernede har jeg grøn og lysegrøn og gul og orange. Og hernede har jeg sort, grå og lysegrå, og så den sidste farve derovre. Og hvis jeg smider et eller andet her, for eksempel sådan, nu smider jeg en mad der. Og vi kan smide en mad der, og der, og der. Så nu vil jeg smide fire mad, og så vi går op i toppen her. Sådan. Så skulle der gerne være fire mad i systemet. Ja, se, 1, 2, 3, 4. Sådan. Jeg har sat de her to ekstra ned, fordi hvis jeg nu taber et eller andet herinde, eller der kommer et andet item, så var der ikke plads til det før. Der er ikke nogen sted, det kunne ryge hen, så ville det bare sidde fast i systemet. Så jeg har bare lige sat to ekstra kasser ind her, så hvis der kommer et eller andet, så kan det, ende i en af de der steder. Så nu har vi fået automatiseret de der dyes og wool, og det er rigtig fedt. Herinde tror jeg ikke, der er noget nyt. Nej, det er som det er, som det har været et stykke tid. Så jeg vil bare lige vise dig det der, og så skal vi lige finde på en ad. Okay, jeg tror, at vi i dag skal ned i den sidste level på den der roguelike dungeon, dungeon level 5. Jeg har taget noget nyt mad, jeg har fundet min tomme pose frem her, så vi kan samle ting op. Og fordi vi har alle vores nutrition helt op, så har vi ekstra 10 hjerter hernede. Men vi har også toughness, strength, resistance og haste. Så jeg tænker, at vi kunne prøve at hoppe derned, og så se, hvor lang tid det tager at klare den sidste level her. Jeg har sat den her.
Jeg har ikke været hernede rigtigt. Jeg tror, jeg har stukket hovedet ind i forbindelse med, at jeg har... Altså, jeg har lige været lidt herinde. Har vi fået alle tingene? Prøv at kan vi night vision? Night vision? Hallo? Ja, vi har night vision. Oh, så i det derovre, der var et eller andet. Det kan være, vi kan tage dem her væk. Nå! Næ! Derned. Sådan, okay. Det var lidt dumt. Ah, der er en spawner deroppe. Hvad er det? Kan vi få... Vi skal have nogle blokke. Prøv lige at vente. Jeg skal have nogle blokke af en eller anden art. Kan jeg få nogle af dem her? Hvor mange var det? 3. Det var ikke meget. Kom nu. Kan jeg må spære de der... Det der lava der? Hvor er det henne? Er det under? Derunder. Sådan. Så kan vi tage dem her tilbage. Okay, og så lad os se. Der var en zombie pigman. Okay. Nej. Gå væk. Jeg kan ikke lige jer. Nå, det er min pil der. Okay. Hvad er det der for en spawner? Det er en spider spawner. Væk med den. Okay. Jeg har så mange spawner nu, at at jeg har ikke noget imod at ødelægge dem vi finder nu, hvis det er nogle hvis de ikke er specielle. Så vi kan sige det sådan. Det kan godt være, at jeg skal... Jeg ved ikke, om jeg skal fjerne night vision, fordi... Jeg kan ikke se, hvorhen der er mørkt og lyst og sådan noget. Du, dø. Vi bliver nødt til at fjerne de her spawner her. Så hvis vi lige gør sådan her... Fordi så er der hul hernede, og så kan lavaen løbe derned. Og så kan vi veinmine det her. Og så kan vi også få noget mere obsidian. Det kan vi godt lide. Ikke mere. Plus at... så bliver der også lyst herinde. Prøv at se, hvor hurtigt jeg kan vane mine obsidian. Det er fedt. Au. Nej. Lad være. Dumme smadrekop. Det hjælper. Det skjold, det hjælper ham ikke meget. Sådan. Jeg ved ikke, hvem der angriber mig. Gå væk. Giv mig det der. Nej. Det er lidt forvirrende i det her rum her. Okay, du går derind i. Vi skal spise en ting. Sådan. Der var en spawner inde i den der. Ej, hvor ledet. Okay, er der flere spawner? Du skal ikke skubbe mig ned i det der. Der er et eller andet hernede. Lad os, jeg prøver lige at slukke for den der igen. Se, hvor meget vi rent faktisk kan se. Jeg tror, jeg fik slukket for den. Nu gør jeg. Der er lyst hernede alligevel, så vi kan ikke se noget hernede alligevel. Jeg tror ikke, der er noget hernede. Lad os prøve at gå tilbage. Der er de der skelethul. Dem tror jeg ikke, jeg skal bruge. Hvis nu kunne finde nogle witherskull og sådan en skull, så ville det være fedt. Spider. Væk med dig. Skeleton har vi også masser af. Okay. Det var ikke... Hvor min pose, den er der? Vi skal gemme nogle af de her ting her. Vi skal gemme... Hvor bliver spawnerne af? Obsidian skal vi gemme. Det der kan vi gemme. Nå, jeg har ikke samlet dem op. Det er fordi, jeg ikke har min... jeg har ikke min magnet slået til. Okay. Det er måske okay. Jeg rydder lige op i mit inventory, så fortsætter vi. Nå, lad os prøve at se, hvad der er den her. Hvad har vi her? Et epic shard. Nice. Fjerde er ligeglad med det der. Dem der kan vi tage væk med noget af alt det der. En diamant protection og soulbound. Jeg har lavet mig en ny breastplate, den her. Fordi den har 9 armor. Se, den her, den har 8. Men den har nok protection. Lad os tage den på, og så gemme den her, jeg har lavet. Sådan. Og så kan vi lige smide det der derinde i. Og det her kan vi smide derinde i. Okay. Så lad os prøve at fortsætte. Vi skal huske at spise... Jeg tror ikke, vi har været hernede. Hvad er det der? Zombiespawner. Lad os tage den. Og endnu en zombie. Vi har simpelthen så mange. Og der er flere af de her roguelikes. Så jeg har ikke noget problem med at ødelægge nogen af dem. Okay. Det her rum, det er blevet lidt bøvlet at komme rundt i. Godt. Og vi har været dernede. Vi har ikke været hernede. Jeg har slået lyset fra med vilje, fordi... Eller ikke slå lyset fra. Jeg har fjernet min night vision, fordi jeg tror ikke, vi har brug for det. Jeg kan ikke se, hvor jeg har været henne, hvis det giver mening. Så
Der er masser af redstone og alle de her ting. Okay, det er cool. Hov, der var en... hvad har vi herinde? Protection og Unbreaking. Hvad har vi på nu? Last Stand tror jeg nok gør sådan, at hvis jeg dør... Hvis jeg får så meget skade, at jeg vil dø, så, så redder den mig. Jeg tror nok, det er det, den gør. Potion of Strength, det er ligegyldigt. Lad os putte det her væk. Det er godt at have nogle backup-bukser. Okay. Prøv at se. J. Vi har været dernede, dernede. Har vi været over det hele? Tror jeg, vi har. Er det her tilbage? Det er tilbage til indgangen. Okay, lad os prøve den næste. Her så. Der er et bestemt rum, der er rigtig svært. Hvor der er 15 spawner i, eller sådan noget. Skeleton. Hej. Og zombie. Joink. Hvorfor spawnede han lige der? Der må være en spawner i nærheden. Jeg løber lige herned. Jeg tror ikke, det er nødvendigt at sætte lys i det der rum med lava i over det hele, men nu gør vi det bare alligevel. Hvad er den der? Looting 3? Ja tak. Torches. Det der, det er irrelevant. Kartoffel. Obsidian. Væk, væk, væk. Væk, væk. Lad os gemme de her ting her. Sådan. Var der andet her i, vi skulle have? Efficiency? Nej, der har vist ikke rigtig noget der. Okay. Nu løber vi bare forbi her. Så lad os tage den her zombie spawner. Og en spider spawner. Og endnu en zombie spawner. Vi samler dem op. Så, sniger herovre i hjørnet, hva'? Joink. Kan vi vide, om der er flere? Det ser sådan ud. Hvis jeg nu vein miner det her. Aha. Uh-oh. Ups. Okay. Kasser. Det skulle nok ikke have gjort. Hovsa. Så bliver man... Se, hvor klog jeg blev. Okay. Vi skal lige der. Sådan. Ej, var der mange ledespawners. Hvad er der herinde? Soulbound prevents items from being lost on death. Den er jeg ligeglad med. Hvad er det der? Warple og XP boost og efficiency 4. Jeg ved ikke, om Warple og XP boost er noget, der er vigtigt, men nu tager vi det lige med. Bøger. Dem der. Alle de der. Det der. De der ekstra bukser der, vi kan tage. Nogle af dem der er med, så fylder vi lige det der op. Okay? Og så kan vi ellers så kan vi smide det her skrammel derind. Sådan. Ja, sådan der. Okay. Ja. Jeg er et geni, ja. Okay, I skal gøre, som jeg siger. I skal ikke gøre, som jeg gør. Lad være med at gøre det her selv. vi skal lige tage dem her, nu vi er her. Hvor mange var det? 14 diamanter. Glimrende. Okay. Jeg bliver nødt til at gøre et eller andet ved det her. Det holder jeg slet ikke. Det er jo vildt farligt, det her. Hvis jeg skal stikke af fra et eller andet, så vi kan ikke have de her lava huller over det hele. Sådan. Wow. Ja, se. Okay. Sådan, der er hul under den der. Det er okay. Spise et brød. Okay, vi har ikke været herinde. Jeg tror ikke, der er noget i de her rum her, vi sådan skal komme efter. Det her rum, det er træls. Her er... inde i den her, er der en blaze spawner. Der. Jeg tror, jeg bliver nødt til her. Jeg ved ikke, om jeg fik den. Det gør ikke så meget. Vi har to af dem, og vi kan finde flere i nether, hvis der er. Jeg ved godt, normalt er jeg imod at smadre spawnere, men... Sådan. Jeg fik Blaze. Jeg fik den der broken spawner. Det var godt. Hvor? Når du var deroppe. Hold op med det. Okay. Vi skal smide det her derind i. Sådan. Dem der.
Og så kan vi... Ej, det der zombie hat skal jeg ikke smide ud. Nå, pyt med det. Vi finder nok en nyt zombie hat på et tidspunkt. Er der noget herinde ellers? Ikke med det der. Vi har ikke været herinde. Jeg sætter ikke fakler, fordi at jeg skal lyse op, men for at vise, at jeg har været i rummet. Jeg tror ikke, der er noget i det rum her. Se. J. Hvor er vi henne? Vi er heroppe nu. Og vi kom dernede fra. Herinde var blazespawneren. Vi var derinde lige før. Jeg tror, vi skal ud. Vi mangler at finde det der sidste rum. Jeg skal huske at holde øje med, om der er kister og sådan noget. Det må være hernede. Okay. Mhm. Hvad er du? En spider spawner. Giv mig. Kom i min lomme. Du, kære spawner. Okay. Han har slet ikke noget armor på. Han må være en almindelig spawned mob. Zombie. Yes. Ikke lige, der er det her lager over det hele. Ikke fordi... Oh, her er rummet. Okay, lad os lige løbe ud igen. Okay. Fordi der er 15 spawner derinde. Jeg vil lige være klar til det. Så hvis vi nu putter det her herinde i. Sådan. Og så vi skaffer os af med det her. Og... Okay, det vi skal gøre, når vi kommer herind, det er, at op i loftet gemmer der sig en masse spawner. Så vi skal vende mig en loftet. Og så skal vi løbe rundt og lyse det hele op. Men det første, vi skal gøre, det er at vende mig en loftet og løbe ud igen. Okay? Her. Sådan der. Og jeg kom til at... Jeg gjorde noget dumt igen, gør jeg ikke? Jeg gjorde noget dumt igen, fordi jeg er en clown. Okay. Prøv lige vent. Har jeg ikke en... Hvis jeg nu har en... Jeg har en spandvand. Excellent. Okay. Væk med den der. Skal lige have... Vi kan lige gemme lidt af det der. Nej. Jeg skulle lige så sige... Jeg har prøvet at komme til at putte min taske ind i tasken. Det er rigtig dumt. Okay, lad os lige lade det her lave om. Bare så vi ikke falder i det. Pyt med det, vi skal hoppe lidt op og ned og sådan noget, men... Okay, så skal vi herind. Prøv at vente, jeg kan flyve rundt. Jeg kan ikke se noget. Og når jeg hopper ned, så... nu kommer jeg til at vende mig noget mere. Det skulle jeg ikke have gjort. Væk med dig. Så må vi lige samle alt det her op bagefter. Vi skal lige have alle dem her væk først. Det er en lidt speciel måde at gøre det på, det her, men... Sådan. Og der... Prøv lige se, hvor mange spawner der er herinde. Det er alt. Det er helt vildt. Hvis ikke du kan gøre de her ting her, så er du lidt på spanden. Er der flere? Hvad er det her? Jeg kan ikke se noget som helst herinde. Okay, der er en masse... Hvad hedder det? Der er en masse kister. Der er 8 kister herinde, som kan have de der ultimate loot cases. Og det bedste rum, det er det her. Det her, det er det rum, hvor de vil være de rigtig gode af dem. Så det er derfor, vi skal herind og kigge. Vi skal lige rydde lidt op i det her. Dig, gå væk. Og dig. Okay. Så lad os komme ud herfra. Og hælde vand på der. Hej. En festæderkop. Var det ikke det meste, vi fik ordnet her? Vi mangler stadigvæk at sætte fakler. Nej. Du skal ikke sprænge mine ting i luften, hører du? Lad være. Okay, vi skal rundt og sætte fakler. Så der ikke spawner alt. Der faldt noget ned fra luftet, så er det. Der er noget, vi ikke har fået fjernet. Der er nogle spawners, vi ikke har fået fjernet. Dernede er kisterne. Okay, hvor er de der, jeg så... Hørt... Ej, næs. Hvor er der? Er der flere spawner? Jeg synes, jeg så en fald ned fra loftet. Jeg kan selvfølgelig have spawnet derop, men... Det kan være, vi har fået... Har vi fået styr på det? Der er en enkelt der. Okay. Jeg tror, der er styr på det nu. Lad os se, hvad vi har. Thorns 2... Det var der en skraldkiste, den der. Den der er ligeglad med. Ligeglad. Væk. Okay. Det var ikke en særlig god kiste. Hvad med den her?
Ja, se nu her. Og et shot. Og den der er jeg ligeglad med. Vi kan tage dem der. Resten er ligegyldigt. Fedt. Okay, lad os... jeg gør lige... Sætter lige en fakkel over dem, jeg har åbnet. Fordi alle de her rum her, de er ens, hvis man kan sige sådan. Prøv lige at se her. Slime skal vi altid have. Og common shards. Fedt. Og der er flere her. Der, der. Resten er ligegyldigt. Den der skal vi ikke have. Okay. Cool. Vi får en masse rare ting her. Det her, det er godt. Epic shard. Common shard. Er der noget af det her, vi skal have? Det tror jeg ikke. Nej. Der. Og hvad er det der? Jeg troede, det var en diamant. Det er det ikke. Det er ligegyldigt. Der er ikke noget af den der. Oh. Okay, lad os... Er det min? Det er ikke min vand, det der. Vi mangler herover. Der skal være et rum mere her, hvor de er i. Sådan, spis den der. Lad os se. Fire aspect er lige glad med. Så, og den sidste. Det her, det er et godt haul. Det er sjældent, der er så mange gode ting her. Holding 3, den kan vi gøre. Ej, det er ligegyldigt. Jeg kan lave den selv. Sådan. Det var det. Hvad er det der? Block of coal, det er lige glad med. Holding, så kan vi tage den der. Jeg tror sådan set, det var det. Det her, det var det sidste og farligste rum. Og det var her, vi har fået alle de her gode ting. Så vi kan bare hoppe hjem. Yep. Sådan. Jeg overvejer, om jeg skulle sætte den der ind i mit hus. Men jeg tror, vi skal have lavet en anden base. Fordi den her, det ender at være rodet, det herinde. Så vi skal have lavet en anden base. Hvis jeg har nogle idéer. Jeg tænkte på måske hernede, hvor vi har de her får. Så måske udvide. Fordi vi har også det her rum på det her niveau. Så kan vi måske lave et andet på det her niveau. Vi har også alt det hernede. Så kan vi måske lave noget på flere niveauer. Jeg ved det ikke helt. Jeg ved heller ikke, hvordan det skal gøres, så jeg kan komme rundt. Jeg er lidt fristet til at bare fjerne alle de her gangstier her. Så man skal flyve rundt herinde. Der er også nogen, der foreslog elevator på streamen, der har lavet det her. Så jeg skal hoppe op og ned. Men jeg kunne egentlig godt tænke mig at kunne se ned på alle de her... Så hvis vi gør sådan her... Hvis jeg flyver, kan jeg så instant mine? Jeg kan instant mine, mens jeg flyver. Ej, hvor fedt. Okay. Sådan. Fordi hvis vi nu gjorde sådan her et eller andet, så vil vi kunne kigge ned og se alle de der får, der er rundt omkring hernede. Lad os prøve at se, hvordan det ser ud. Er det okay? Altså hvis vi fjerner det her. Det er jo sådan noget, jeg kunne gøre off-cam alt det her. Jeg vil bare lige se, hvordan det ser ud. Vi skal også have tømt mine tasker, og vi skal have kigget på, om vi har fået nogle fede ting af de der kasser der. Okay. Fordi jeg kan godt lide, at man kan gå eller være her, og så kigge derned. Jeg kan sådan set stadigvæk gå her, hvis jeg vil. Men nu kan jeg jo flyve, så det gør ikke noget, hvis jeg falder ned. Men det var i hvert fald bare lige en idé. Måske, eller måske noget glas. Det kan være, vi kan lave gulvet af glas, måske. Det ved jeg ikke. Det må jeg lige kigge på. Vi kan komme op her. Hop. Sådan. Og så skal jeg have ryddet op i alt det her. Lad os lige se. Vi havde den her kiste her. Der har vi nemlig nogle af de her... de der shards. Så vi får dem der og dem der. Jeg tror, de der rare, dem kan vi vist nok upgrade til epic. Og dem der kan vi upgrade til rare. Resten her, det er... Ja. Jeg tror lige, vi rydder op i det her. Og så i det, jeg har i... Den her. Oh. Ja, de her ting. Og så kan vi lige prøve at komme tilbage. Er der mere af de her ting? Det tror jeg ikke, der er. Så lad os putte det der derind. Vi har to af dem. Riftstone. Cosmetic Transmutation Table. Jeg siger, kan vi lave upgrade charms? Eller vi kan bare lave dem, hvis vi har de der. Yes, godt. Jeg rydder lige op i min taske. Så har jeg fået ryddet op i min pose her. Hvad laver den der derinde? Okay, lad os lige tage noget jern, og så skal vi hente et pet herover. Vi skal bruge en af dem her. Sådan. Sæt den. Og så skal vi lave nogle af dem her. Åh, 36. Fordi den her, vi fandt, den her breastplate, den er gået i stykker. Så hvis jeg nu tvangsfoder ham her med iron nuggets, så kan han reparere den der. Han har repareret alle mine items nu. Og så skal vi ikke bruge ham mere, så nu skal han bare gå hjem. Så shoo, tak for hjælpen. Nu kan du godt gå hjem. Han går ikke nogen steder. Han er lige gør, nej, du må ikke slå mig. Don't leave me.
Godt. Fint. Så lad os kigge på de her ting, hvor de har puttet dem her ind i. Godt. Hvordan er det nu? Hvordan kan jeg gøre? Jeg kan opgradere med de der common shards. Det er ikke det, jeg vil. Jeg kan lave den om i en factorizer. Hvordan laver man den? Factorizer. Hvad er det for nogen, jeg har lavet? Jeg har lavet nogle herovre. Evolution Chamber og Tool Manipulator. Nå, okay. Kan du nu? Så. Shoo. Ned med dig. Jeg er færdig med at... Det skal ikke... Du går af vejen, så... Okay. Jeg tror ikke, jeg vil åbne dem her, fordi dem kan jeg opgradere. Kunne jeg ikke opgradere dem? Det synes jeg, det var en måde, jeg kunne gøre det på. Er det over i... Er det den her Tool Manipulator? Det er den her Evolution Chamber, det er rigtigt. Og der havde vi ikke nogen af de der sten. Vi har en af dem. Vi kan prøve at se, om vi kan opgradere den der. Var det ikke sådan, vi gjorde det? Var det ikke noget med at putte den der derind? Og så den der derind. Og den her, der var kun på 45%. Og så kan vi måske få opgraderet den der til en af de her rare. Det kunne vi ikke. Men vi fik en common. Så i stedet for kassen, så fik vi én shard. Det var da lidt uselt, var det ikke? Pling. Hvem plinger? Hvad er det, der plingede? Nå, det var ham, der forsvandt. Jeg tror, det var ham, der forsvandt. Nå, lad os se, hvad det her er. Høh! En bue. Jeg har den her bue her. Power 5 Flame Multishot Unbreaking Infinity Soulbound. Den er rigtig fed. Lad os se, hvad vi får her. Den er rare. Den har 6 upgrade slots, som jeg stadigvæk ikke ved, hvad man bruger. Og så har den... Det var det. Hunger for one. Okay, den er ikke specielt fed. Vi kan prøve at putte den ind i her. Fordi jeg får ikke brugt den der. Så disenchant. Se, hvad vi får ud af den. Lad os prøve at åbne den næste, mens den disenchanter. En økse. Hvad har vi? Unbreaking efficiency, sharpness, soulbound og mending. Den er ikke ret meget... Okay, jeg bruger ikke den der ret meget. Hvad er det her? 6 upgrades igen. Harvest level 3. Den kan heller ikke rigtig noget. Den har ikke nogen fede... Den er ikke unbreaking eller noget i den der retning. Herover. Så vi fik 3 af de der rare. Okay. Hvor mange har vi af dem nu? Nu. Er det så ikke noget med, at vi kan crafte en ny? Kan jeg ikke... Jeg tror nok, jeg kan crafte en ny. Er det ikke sådan her? Jo. Nice. Okay. Lad os se. Nej, jeg synes, smed jeg den. Jeg skal åbne den. Sådan. En skovl. Hvad har vi nu? Silk Touch Unbreaking. Shovel. Rare. Igen, den kan ingenting. Den har ikke ret meget durability. Nå. Okay, lad os se den næste. En breastplate. Der har vi den der, vi lige har fået. Wow, nej, 10. Se, 2,8 armor toughness. Og den her har 2. Og så har den 10 armor. Hvad har den ellers? Viking chestplate. Provide strength. Jetpack hover. Hvad? Er det en jetplate? What? Prøv lige at vente. Jeg kan flyve langsomt op og langsomt ned. Hvis jeg så tager den af, så falder jeg. Hover 18, speed 3. Den er meget fed, men jeg tror, jeg ville blive skør, hvis jeg skulle høre på det der hele tiden. Okay, hvad har vi i den sidste her? Der har vi endnu en breastplate. Den er endnu bladere. Den har også... den er hurtigere. Hov. Nå, jeg er langsom om at komme ned. Kan jeg komme ned af? Når jeg trykker på shift, så kommer jeg ned. Så jeg kan selv styre op og ned. Men jeg kan ikke hover i luften. Ned. Jeg trykker på shift, så kommer jeg hurtigt ned. Hvis jeg nu har den her... Ej. Bare lige at høre på det der i 30 sekunder, eller hvor lang tid det var. Puha. Nej.
Jeg er ked af, at vi bliver nødt til at disenchant dem her. To, det var godt nok ikke mange. Hvad får vi for den her? Kom nu, det er et godt item. Giv mig 10. 2, wow. Det var ikke særlig godt. Hvad med den der? Den kunne også flyve. Jeg ved ikke, om de er gode, de der. Dem der skal vi ikke åbne. Vi har de der epic. Okay, lad os se, hvor mange vi får. Vi fik 3 for den sidste. Okay. Det kan være, at vi skal gemme dem, og så opgradere dem til epic. Fordi jeg tror kun, vi kan få de gode ting i epic. Hvad med de her? Skal vi... Ej, jeg tror ikke, jeg skiller dem ad lige nu. Jamen, det kan vi egentlig lige så godt, fordi jeg skal ikke bruge dem. Hvad siger, hvad gør den her? 16 DPS. Og hvad har jeg hernede? Det har jeg 12,5. Og der er den her upgrade slots. Så den der, den kan heller ikke noget. The drag bag rare. Hvad er det? Den shovel. Mining speeds. Okay. Lad os prøve at disenchant de her, så vi får. Jeg har først... jeg har fundet den her. Prøv at se den her Dragon Chestplate. 20 armor og 12... Eller 20 armor toughness og 12 armor for tiny progressions. Men for at lave den, skal jeg finde Dragon Scales. Drops from Dragons. Og det er så siddet og læst lidt om på nettet, og der er nogen, der har myrdet en masse drager uden at få noget, så jeg ved ikke, hvad man skaffer den der. Og den næste, jeg kunne se, det var den her Wither. Så den har 15-11, og hvis vi kigger på en almindelig diamant, den har 2-8. Så den der, der har 20-12, og den her, der har 15-11, de er fantastisk meget bedre. Så har jeg lavet den der, fordi den er lidt bedre end en diamant. Det var den, jeg så. Og så prøvede jeg at opgradere den til den her, fordi den har 5-10 i stedet for 2-8. Det er de blå stats, der nede i bunden, jeg kigger på. Men den her kan jeg ikke craft. Jeg har de her ting, og jeg har de her ting, men jeg kan ikke opgradere den. Det vil den ikke lade mig. Og jeg har ingen anelse om, hvorfor. Okay, det er sin chance. Hvad kan jeg bruge dem her til? Revolution Chamber, det har vi lavet. Heavy Infused Emerald. Okay. Ja, nu har vi 14 af dem. Jeg tror, jeg gemmer de sidste. Godt, men det var det for i dag. Jeg håber, I kunne lide afsnittet. Vi fik sprunget et hus i luften og tømt den sidste roguelike dungeon level. Og så fik vi ikke noget godt. Men... Men vi kan jo ikke gøre andet end at håbe og prøve, så. Men jeg vil stoppe for nu. Mange tak, fordi du så med. Hvis du kunne lide videoen, så ved du, hvad du kan gøre. Og så ses vi alle sammen i næste afsnit. Pas på dig selv. Hej hej.